Hjertelig velkommen her til Krydsets Vers, som er de lokale nyheder her fra Frederiksberg. Som du sikkert har lagt mærke til, trafikken er øget kraftigt, siden skolerne er startet igen. Og læg lige mærke til, at politiet er nok lidt mere til stede der om morgenen, end de plejer at være. Og det er fordi, at nye undersøgelser igen har vist, at det desværre er forældrene til de små poder, når de kommer kørende i bil, som oversager farlige situationer, når de skal afleveres. Så pas lige på med det, med at have alt for meget trafik ved skolerne. Desuden så er der også noget nyt ved gymnasierne og erhvervsskolerne. De må slet ikke ryge. Det må lærerne simpelthen heller ikke. De skal helt væk, hvis det endelig skal være. Der må slet ikke ryges, mens de er på og omkring skolerne. Ellers så sker der jo en hel masse nu her, hvor vi begynder at gå ind i den næste del af året her, hvor sommeren går lidt på hel, kan vi ikke kalde det det? Der er priser. Vi har Frederiksbergs erhvervspris. Det er faktisk på tide, at du begynder at gå ind og være med til at udnævne, hvem der skal have en af de tre erhvervspriser her på Frederiksberg. Det kan være en favoritbutik eller en favoritvirksomhed, og du kan også godt skrive din egen virksomhed eller butik på. Det er Frederiksbergs grønne erhvervspris, det er byen i byen pris, og det er Frederiksbergs iværksætterpris, som man skal have indstillet. Og de har alle fokus, de skal nemlig alle have fokus på det, der hedder grøn, social eller økonomisk bæredygtighed. Gå ind på frederiksberg.dk på det, der hedder erhvervspriser, så kan du være med til at stemme derinde allerede nu. En anden ting, og det er det, man kalder den folkelige pris, eller folkets pris, det er vores teaterflise nede på Frederiksberg Allé, som jo hvert år er blevet uddelt siden 1997. Det var Niels Olsen, der havde fornøjelsen af at blive udnævnt allerførste gang, og her sidste år, der nåede vi gudskelov da at få udnævnt den skønne Vivian McKee, der nu også har fået sin egen flise. Du kan gå ind på deres hjemmeside, der hedder teaterflisen.dk. Og der er, de har faktisk allerede lagt nogle nominerede op, og det vil sige, at du kan gå ind og stemme på de nominerede inde på teaterflisen.dk. Og så den 17. september, så afslører man, hvem de er. Og nu vi er i september, lidt tidligt ude skal vi også være, fordi der kan du godt sætte kryds i kalenderen, hvis du er til god gammeldags 60'er musik og en lille smule 70'er musik. Det er Hithouse-koncerten, som får lov at fortsætte, og det sker den 5. september kl. 14-18 på Frederiksbergs Runddel. Chimbos Revival, det er Sticky Fingers, det er Scoops, det er Spacemakers. Torben Lindager dukker op med hans orkester, så vi er lidt inde i 70'erne nu her. Og så gode gamle Rocking Ghosts. Og vi håber sommervejret, det fortsætter et stykke tid endnu, fordi endelig sker det. Lørdag den 21. august foran Frederiksberg Rådhus, så starter vores loppemarked her fra Frederiksberg op igen. Og du kan faktisk gå ind på frederiksberg.dk og booke en stadeplads allerede nu. Igen synes jeg, at vi skal være lidt ude i lidt god tid, og det er faktisk fordi, at der starter man med at sælge billetter fra den 16. august, og det gør man til det nye kvindemesse, som den 30. lørdag den 30. oktober vil blive afholdt nede i stueetagen i Kodanhus, nede for enden af Gammel Kongevej. Og det vil sige, der kan man altså allerede her fra den 16. august købe billetter. Over 60 stande lover de. Det er faktisk Frederiksbergbladet, der laver det i samarbejde med en masse andre firmaer. De kalder den Me, Myself and I, og det kommer til at indeholde alt fra hårdt til blødt, fra aktieinvestering og karriererådgivning til selvværdsudvikling, og selvfølgelig alt fra økologisk gin til retreats på Ærø. Så gå ind på frederiksbergliv.dk. Der kan du se mere om, hvordan du får, også hvis du skal have en stand selvfølgelig, har lyst til det den 30. oktober. Der er rigtig mange børn, der gerne vil være spejdere eller medlem af FDF, og det har FDF taget action på nu, fordi de opretter simpelthen en ny gruppe, og det gør de ved Solbjerg Kirke, som hedder FDF F10 Solbjerg. Og de starter mandag den 16. august, og det vil sige, at er dit barn fra 6 år og op efter, jamen så er det bare at gå ind og tilmelde sig, hvis man har lyst til at være medlem af FDF her på Frederiksberg. Onsdag den 18. august kl. 15 på Frederiksberg Rådhus. Du skal sætte kryds i kalenderen. Det er der, hvor at
kommunen og mange andre fejrer en af deres veteraner deroppe i kommunalbestyrelsen. Det er nemlig Enhedslistens Tyge Enevoldsen, der fejrer 25 år plus et års jubilæum i Frederiksberg kommunalbestyrelse. Det er mange år, han har siddet der, og det fejrer man. Det skulle have været fejret sidste år. Der var det jo ikke mange muligheder for at holde så store og komme sammen. Men det gør man altså nu onsdag den 18. kl. 15-17 oppe på Frederiksberg Rådhus. Han er jo nu rådmand og formand for ældre- og omsorgsudvalget her i kommunen. Så vil du fejre Tyge Enevoldsen, så er det der, det sker. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang. Tak fordi du kiggede med.